Det er søndag den 7. februar 2010. Jeg står herude på Omøs østkyst. Jeg står en 10 meter fra bredden ude på isen. Der er en stor bundgarnspæl eller telefonpæl, der er blevet skudt op af isen. I kan se bredden derinde ved sandet. Isen er pakket til langs med kysten. Der er enkelte våger med åben vand. Og cirka 10 meter foran mig er isen begyndt at skrue op i sådan en meters højde. Og ud forbi det, der fortsætter isen bare, jeg vil tro, 300 meter, måske mere, inden der kommer blankt vand igen. Helt ude i horisonten kan man se endnu mere is nærme sig. Sådan endnu en stor plade, der kommer. Og det vil nok støde sammen med det, jeg står på i løbet af de næste par timer. Og så bliver det spændende at se, hvor meget pres der kommer på herinde ved kysten. Hele vejen op langs østkysten her ligger isen bare flere hundrede meter ud fra vandet, helt ud til spidsen af Omø. Og så i et bredt bælte op langs kysten er der helt is til.